velkommen til en torsdag eftermiddag. Vi skal i dag kigge på et par småting. I lige fik en teaser i går. Vi prøver lige en gang til med et trådløst mikrofonsæt til budgetpenge. Den her gang fra Ulanzi. Og så, som jeg sagde i går, har vi her i huset købt en ekstra humidifier. Og hvorfor har vi det? Jo, det har vi, fordi det rent faktisk hjælper. Vi synes, jeg synes, at det her hjælper rigtig godt på vores hud og holde en god luftfugtighed, så vi ikke bliver tørre i huden for det første, men også vores luftveje har godt af, at luftfugtigheden er korrekt. Den må ikke være for fugtig selvfølgelig, den må heller ikke være for tør. Jeg har sådan en bøjer eller bear, eller hvad det nu hedder, sådan en grøn satan, der står inde på skabet i soveværelset. Det virker rigtig, rigtig godt. Vi har en smart plug sat på den, som tænder, når luftfugtigheden den bliver målt via en Friend sensor, og når luftfugtigheden er for lav, altså under 50, så tænder den her luftfugter, og når vi er op på 55, så slukker den. Så vi holder den sådan på 50-55 i luftfugtighed. Det giver rigtig gode resultater. Så jeg har altså købt en til, for jeg vil gerne have resten af huset, stue, køkkenarealet her, eller kontoret, hvor jeg nu vælger at sætte den her op. Så jeg har købt en luftfugter humidifier mere fra Amazon, også til en fornuftig pris. Den er på 4 liter, også manuelt styret, netop så man kan tænde og slukke den her via en plug, en smart plug. Der findes nogle rigtig fede, nogle med digital display og det hele. Problemet med dem er, hvis man bruger en smart plug og tænder den her luftfugter, så tænder den ikke automatisk. Så skal man over på digital displayet og tænde den her. Man kan selvfølgelig få en remote og alt sådan noget. Jeg synes, det er meget nemmere med en smart plug. Tænd, sluk, end of discussion. Lad os kigge på de her to ting. Lad os tage luftfugteren først, og så kan vi prøve den her mikrofonlyd bagefter, om det her Ulanzi til 280 kroner, det overhovedet duer til noget, eller det er lige så skød som det her sæt fra Ching Chong Land. Det tror jeg nu altså ikke. Jeg håber, kvaliteten er bedre, ellers så opgiver jeg simpelthen de her budgetmikrofoner. Lad os kigge på luftfugteren. Og den hedder Lakrids. Jeg håber ikke, der kommer lakridslugt ud af den her. Jeg er godt nok træt af lakrids i alt muligt. Lakrids i e-cigaretvæske og lakrids i bagværk, og jeg skal give dig skære. Jeg kan godt lide lakrids, men det kan også blive for meget. Smask! Der var en luftfugter, der virkede. Det går nok. Et stykke af lakrids. Det er jo sådan set et ret simpelt device. Man putter noget vand i, hælder noget vand i. Man kan ikke putte vand i, man kan kun putte sine børn, siger min mor. Men det var da satans. Sådan. Man putter noget hælder noget vand i her. Den er top-loaded, det vil sige, at den er nem at hælde vand i. Og så sidder der nede i bunden her, der sidder et lille filter. Og sådan der, så kan I se mekanismen. Så kommer der noget vand i, og så løfter den her sig, og det betyder så, at der ikke skal, der er sådan en ventil hernede, det betyder, at der ikke skal komme mere vand ned i bundkarret. Når den løber tør for vand, og den her lille flyder ryger ned, jamen så løfter der så en lille skubber her, som så skubber på den her lille ventil her. Her. Så bliver den skubbet op, og så løber der mere vand ned i bundkarret. Det er meget, meget simpelt koncept. Og så har vi på fronten her ganske almindelig drejeknap. Det ligner rigtig meget den der Bear, vi også har. Det er også samme filter, samme flydertype og det hele. Det skulle ikke undre mig, at det er samme producent, som egentlig bare laver den under et andet navn. Men lad mig fylde, vi slukker lige, lad mig fylde den her op med noget vand. Og så lad os se, om dyret virker. Så kom der vand på, og som I kan se, der løber altså ikke noget vand ud, fordi ventilen er jo altså ikke aktiv. Skal vi lige sætte den her rigtigt på. Sådan. Så kan jeg også høre, det risler med lidt vand ned i bundkarret her. Så skal vi have låg på, og så sidder der en 360 graders tulut her, hvor man altså kan dreje de her separat fra hinanden. Så noget strøm på. Lad os se, om dyret fungerer. Og ja, der er masser af fugt, der kommer ud af den her. Det er lidt svært at se det her skarpe lys.
Her er en lidt bedre vinkel, hvor I virkelig kan se, hvor meget diffusion, hvor meget fugt der kommer ud. Og så kan man jo altså dreje på det her toplåg her, hvis man ønsker retningen skal gå en anden vej. Men masser. Den står på fuld knald nu. Og det fede ved den her er jo så, som sagt, at den manuelle knap gør, at man kan tænde. Derovre kan man tænde direkte via en smart plug, og så vil luftfugteren altså starte her. Hvis vi skruer ned på halv styrke, jo, det kan man godt se. På kameraet kan man godt se, at vi fik mindre diffusion. Den skal bare have fuld smadre. Sådan der. Masser af god fugt til rummet, men husk at få en eller anden form for styring på. Der kan nogle af de her digitale jo så altså styre luftfugtigheden, for der sidder en føler bygget ind i de digitale oftest. Det gør der så ikke på sådan en manuel en her, men den er god til at køre ind i sit smart home, hvis man har en eller anden form for fugtighedsmåling i sit smart home. Så ja, den kostede sgu ikke særlig mange penge, den her. Jeg skal nok linke til den nede i beskrivelsen, hvis du ønsker at prøve sådan en luftfugter af her. Det fungerer altså godt hjemme hos os. Ja, fugtighed er godt. Ikke for meget, men heller ikke for lidt. Og noget, der også er godt, det er god lyd, som I forhåbentlig har lyttet til indtil videre. Det er altså DJI's mic-system, jeg har på inde under min trøje her. Der sidder en lavalier-mikrofon med en ledning ind under maven, ind under maven. Og så her i siden har jeg DJI's transmitter, som så bliver sendt til en receiver. Og det er jo altså et sæt til næsten 2600 kroner. Lad os prøve det her Ulanzi-sæt. Jeg ved heller ikke hvorfor, at mine t-shirt, der sker altså et eller andet for tiden. Når min t-shirt ligger inde i skabet, så bliver de mindre. De bliver simpelthen mindre af at ligge på hylderne inde i skabet. Så jeg ved sgu ikke, hvad det er, der sker med tøjet. Jeg skal lige snakke med Zoe. Det kan også være, at hun tør det for hårdt. Fordi det tøj, det bliver altså mindre. Jeg afvigede fra det, vi skulle. Det var Ulanzi mikrofon. Og vi skubber lige vores lakrids fugter lidt. Så lad os prøve en gang at pakke Ulanzi-sættet her op. Jeg skal nok også linke til det her. Skulle du være i nød for at få noget ordentligt lyd til din mobiltelefon, og ikke har budgettet til 2600 kroner, det forstår jeg fuldstændig. Det er heller ikke sikkert, behovet er til mere end det her, men det tidligere sæt I så, det skal I hvert fald ikke købe. Det var noget crap. Rigtig lækkert pakket ind. Det behøver jo ikke indikere god kvalitet. Ja, et stykke Ulanzi wireless mic i en fin case med USB-C charging. I kan lige få spæksene på skærmen. Og den fungerer jo sikkert også som en lille charging ladecase. Så har vi modtageren her, som har et lille mini-jack, så du altså kan monitorere din lyd imens. Den skal så ind i telefonen via USB-C. Og så har vi mikrofonen her med en klipser på, og der sidder også noget. Hvad sidder der bag den gummidims der? Der sidder et SD-kort, fordi den her rent faktisk også kan optage til SD-kort. Spændende. Og så er der en on-off, og her er der en mikrofon. Gud ved, om der er en. Det ser ud som om på spidsen. Det ser ud som om på spidsen her, at der rent faktisk kunne sidde en windmuff. Er der sådan en med os? Der er USB-C charging. Der er faktisk også et par headphones med i pakken. Er der mere? Ja. Der er en død kat, som man kalder det. Man får meget for pengene. Jeg håber så også, faktisk en meget lækker dead cat. Jeg håber så også, at man rent faktisk får en god kvalitet. Så er det bare lige med at finde rillen. Sådan. Bum. Super fedt lille sæt. Og her sidder et lille stykke tape, det skal man lige pille af. Sådan der, så kan den altså charge på de der pins, der sidder nede i casen. Man kan ikke lægge den her i, samtidig med at man har sin windmuff på, men det går nok også. Så fik jeg charget den her Ulanzi case op over mikrofon og transmitter, og I kan se, det er connected. Den lyser grøn på modtageren, og den lyser blå på senderen her. Det er stadigvæk DJI mic-systemet, du
lytter til. Lad mig lige sætte Ulanzi mikrofonen på her, og så lad os lytte til den. Man kan ikke sætte en ekstern mikrofon til her. Bare vær opmærksom på det. Man er nødt til at bruge den interne her. Men lad os se, hvordan det går. Nu skal jeg ikke i konflikt med min egen mikrofon. Ja, så er vi på Ulanzi mikrofonsystemet, og som I måske kan høre her i baggrunden, så er Zoe-pigen altså kommet hjem og er begyndt at lave noget lækkert frokostmad til os. Skal du sige hej, skat? Hej! Hun står og laver noget risret filet gong med noget kokosmælk og noget kylling, et eller andet super lækkert. Den her mikrofon har også støjreduktion 3 levels som den foregående mikrofon. Det er normalt ikke noget, jeg anbefaler, man bruger, for det plejer at lyde meget digitalisk. Det bliver meget sådan trykket, komprimeret lyden. Så det kan man altså rette op typisk i sit redigeringsprogram. Men lad os nu lige prøve alligevel. Vi skal også prøve den her vindmuffe. I kan nok høre M-headen køre i baggrunden, så lad os prøve en gang at slå Noise Reduction level 1 til, og det gør man altså via sin lille modtager her. Der sidder plus- og minusknapper. Der er en masse settings på det her, som jeg ikke vil gå igennem i dag. Men det er nemt indikeret inde i manualen. Men lad os prøve Noise Reduction level 1. Så fik jeg et blink på min lille modtager her på den grønne lampe. Så er vi på Noise Reduction level 1. Jeg tror stadig, man kan høre M-headen. Lad os prøve Noise Reduction level 2. Så fik jeg 2 blink, og vi er på Noise Reduction level 2 på Ulanzi. Lad os prøve level 3. Så fik jeg 3 blink, og man trykker bare 2 gange på plus-tegnet her på den lille modtager. Så cykler den altså igennem de her modes. Nu er vi på Noise Reduction level 3. Og vi kan slå Noise Reduction level helt fra. Den får lige 2 klik mere, og så er der fast lys på her. Vi kan godt slukke den M-hætte der igen, så fik vi da testet det. Lad os prøve en gang vindmuffen. Nu går jeg lige ud på hjørnet af altanen, fordi der blæser det rigtig meget. Så lad os prøve det uden vindmuffen til at starte med. Der plejer at blæse en stiv cooling her på hjørnet. Det blæser godt i dag, så det er meget godt at få det testet. Om den her blæst går i mikrofonen. Der kom lige et ordentligt vindpust. Jeg tænker, I nok sagtens kan høre det her. Så lad os prøve en gang at sætte den her vindmuffe på her. Hvis jeg kan ramme hullet. Der skal ikke grines derovre. Det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at tage den af, så jeg kan finde hullet. Sådan der. Og så klipser vi lige den her mic på igen. Sådan. Sådan cirka. Lad os prøve at gå ud på hjørnet af altanen igen. Ja, der er godt med vind herude. Så spørgsmålet er, om den her lille døde kat rent faktisk kan gøre tricket på den her mikrofon. Altså 280 kroner for den her model med en enkelt mikrofon og modtager. Det er ganske fornuftig pris. Hvis lyden selvfølgelig også er god, så er det et godt udgangspunkt at starte på. Hvis ikke man har det her budget til en DJI mic til 2600 kroner, det forstår jeg fuldstændig godt, at det kan blive lidt for voldsomt. Men ja, det var Ulanzi UV-T10 eller 10T. Den fås også i en 2-version, hvor man får 2 mikrofoner og en modtager. Og så ses vi jo nok på søndag. Jeg har en rigtig lækker smartlås fra Easy to Access. Den skulle være Zigbee, Bluetooth, og jeg skal gitterskære og kompatibel også med Homey. Og så skulle den også være kompatibel med 3-punktslåse, hvad ved jeg. Jeg ved ikke så meget om det, men det må jeg jo få læst op på, indtil vi ses. Så have en fantastisk weekend. Vi ses søndag. Hygge.